Noget det, og herinde i varmen, der sidder jeg sammen med Jakob de Lichtenberg. Velkommen til. Tak skal du have. Du er ekspert i kropssprog. Yeah. Men allerførst så er vores tre unge mennesker her. Kan du ikke lige starte med at give dit bud på, er det et plus eller et minus, at de ser godt ud, når de går til valgkamp? Altså hvis man kigger på forskningen, så kan man se, at hvis man ser godt ud, så er det faktisk et plus. Der er faktisk lavet undersøgelser i Canada, der viser, hvor man undersøger forbundskandidater, hvor man kan se, at de får mange, mange flere stemmer. Og det skyldes formentlig, at hvis vi ikke ved ret meget om folk, så tager vi det, vi kan se, og så lader vi det lige projektere ud på resten af kroppen. Det hedder faktisk en glorieeffekt eller en haloeffekt, at man ligesom sådan har en glorie over hovedet, og så skinner det ned og farver det samlede indtryk, vi får folk. Så udseende er faktisk rigtig positivt. Så de skal slet ikke være kede af at være blevet på listen i den her afstemning? På nær, hvis de falder ind i sådan en stereotype, så kan det blive farligt, men det er noget helt andet. Vi har inviteret dig ind i anledning af kommunalvalget for at kigge på nogle politikere og kigge på deres kropssprog, og hvad deres kropssprog egentlig betyder for den måde, vi sådan bedømmer dem på som vælgere, som danskere. Ja, ja. Og hvor vigtigt er det egentlig, at politikere sådan er bevidste om, hvordan de sådan toner frem? Man kan sige, det, man har fundet ud af i psykologi, det er, at der er en sammenhæng mellem krop og tanker og følelse og handling. Så en af de vigtige ting, det er, at der er sammenhæng mellem det, man siger og det, man viser med kroppen. Mm. Det vil sige, det er rigtig vigtigt. Det er sådan en slags stærk sammenhæng, som vi kalder konsistens i sådan en psykologisprog. Derfor så er det rigtig vigtigt, at det, man siger, bliver understreget af følelser. Sådan ikke for eksempel sådan en typisk, jeg har det godt. Det viser sig typisk inkonsistens. Og derfor så kan det være rigtig farligt, hvis noget af det, man siger, ikke bliver udtrykt, så hele budskabet kommer ud på samme måde. Lad os prøve at kigge på et par af sådan modpolerne i dansk politik, nemlig statsminister Lars Løkke Rasmussen og så Helle Thorning-Schmidt. Ja. Og lad os lige ud med at prøve at se et lille klip med Helle Thorning-Schmidt. Ja. Finansminister, i øjeblikket sidder de ude i kommunerne og skærer ned på hjælpen til de ældre. Kvaliteten i vores folkeskoler sættes over styr, fordi kommunerne skal fyre lærere. Ja, hvad synes du om Socialdemokraternes leder, om hendes kropssprog her? Altså, hun taler pænt, og hun er god til at få enkle og klare budskaber ud. Men det er ligesom om, hendes kropssprog ikke rigtig følger med i noget af det her. Det er ligesom om, der opstår en lille smule inkonsistens, hun siger, kære finansminister, og sådan får sådan nogle mærkelige flydende bevægelser ud. Hvis hun nu har en indre flamme, der brænder om, hun føler sig forurettet, så godt forestille sig, at det ville være sådan en markant arm, der kommer ud og siger, finansminister! Altså, man virkelig brændte for det her. Og derfor så tænker man, hvis hun siger nogle meget vigtige ting, og føler den her stærke følelse, er det så helt oprigtigt? Og her kan man snakke om, når det sådan opstår en lille smule inkonsistent, så kan vi begynde at sige, er der noget galt, eller noget andet, vi føler? Vi kan lige prøve at se klippet igen, mens du taler henover det. Men kan du se, at hun er blevet, fordi de bliver jo selvfølgelig coachet lederne i at bruge deres krop på. Altså, og hun bruger jo armene, men det er så bare sådan, måske jeg tror, det, vi ser lige nu, sammen, det vi ser nu, det er jo, at hun har fået at vide, at hun skal bruge kroppen. Også der, den kommer sådan lidt, hun har sikkert tænkt, jeg skal også vise med kroppen, at der sker noget. Mm. Men det virker lidt umotiveret. Det er pludselig sådan, man bare kaster hænderne ud. Det virker ikke som om, at det sådan lige præcis understreger det, hun gerne vil sige. Så det var noget af det, Helle Thorning-Schmidt kunne gøre bedre. Det tror jeg, hun kunne. Det skulle hænge endnu bedre sammen. Ja, altså hun skal være endnu stærkere til at vise den konsistens, hvor hun virkelig føler sig forurettet. Men hun kan godt have sådan en dobbelt agenda, Helle Thorning-Schmidt. For på den ene side skal hun kunne påpege, at det vil regeringen ikke gøre godt nok. Det vil sige, at hun føler sig forurettet, have den her aggression, og måske ikke aggression, men sådan en utilfredshed og følelse af, åh, der skal gøres noget. På den anden side skal hun også kunne vise, at hun er en statskvinde eller statsmand, der ligesom er urokkelig og kan bevare overblikket og ikke lade sig slå ud af kurs. Så hun har sådan et problem, at hun skal balancere mellem de to ting. Ja. Lad os straks se et klip med statsminister Lars Løkke, som er fra den dag, han blev statsminister tilbage i maj måned. Ja. Kære venstrefolk, tusind tak for valget. Og tak, fordi I er kommet alle sammen fra nær og fjern, i alle størrelser, og i alle gørelser, i alle aldre. Jeg røber ikke nogen hemmelighed ved at sige, at det er en stor dag for lille Lars fra Græsted. Ja, en stor dag for lille Lars fra Græsted. Jamen det tror jeg også, det er, fordi man kan jo se på hele hans kropssprog, han er rigtig glad. Og han har sådan nogle lidt urolige bevægelser. Men det gør egentlig ikke så meget, fordi at det er tydeligt, at han siger en vittighed, og så er han sådan lidt... Han skal selv lige, bliver den accepteret, men det gør den, og så er han glad. Og nu kan man ikke se resten af klippet, men han er rigtig glad, og det stråler ud af hans kropssprog, det er sådan meget flydende, og det passer godt med, at det er lille Lars fra Græsted. Men der er jo det her med, at Lars Løkke Rasmussen jo godt tit kan blive sat sådan på som hyggeonkel, og meget hyggelig, og meget lun. Altså det kan vel, og det kan det faktisk... ikke også godt tippe, når han nu er statsminister? Jo, det kan den, og her der får man ind det problem, at
det billede, det understreger han her, ikke? For det er jo hyggeligt, han står og fortæller vittigheder. Han er glad, og man kan godt tænke at komme i det, fordi han er egentlig rimelig konsistent i det her klip. Mm. Man kan godt tænke, når hvis du er sådan, og du virkelig er det hele vejen igennem, kan du godt tage de svære beslutninger? Kan du godt være statsmanden? Mm. Og hans udfordring bliver formentlig til næste valg. Hvordan skal han begynde at kommunikere på en mere statslig måde? Ja. Så det er noget af det, som Lars Løkke Rasmussen kan arbejde. Det er det helt sikkert. Ja. Vi skal se et klip, for hvis nu Helle Thorning-Schmidt og Lars Løkke Rasmussen skulle ligesom kigge et eller andet sted hen for at finde forbilleder i en, der er mesteren i det der med kropssprog, så ved jeg, at du synes, at de skal kigge over mod USA, ja, det mod synes jeg. Barack Obama. Ja. Og vi har et klip fra hans indsættelsestale. Ja. Hvad er det, han er så god til? Der er konsistens i det, han gør utrolig meget. Når han snakker om, hvad der skal ske, så bruger han hånden. Og vi kan se her, at han snakker om, hvordan hans forfædre i USA har ofret sig, og han begynder at bruge den ene hånd og viser knyttet næve, altså ikke en næve, men knyttet hånd på begge sider. Han kigger ud på hele publikum. Han viser alvoren i det her og bruger en anstrengelse. Han spænder musklerne. Det går fast. Han mener, hvad han siger. Han kan stå inden for det. Vi er ikke i tvivl om, at han lyver ikke. Han siger sandheden. Han føler det. Der er altså sammenhæng mellem kroppen, følelserne. Og selvfølgelig er pointen, hvis der er sammenhæng med krop og følelser og tanker, så er der formentlig også sammenhæng med handlingerne, så han kan gå ud efter og handle og gøre det, han siger. Mm. Og det er jo så også det, han prøver på nu med mere eller mindre held med sundhedsreformen. Ja. Men det man jo godt ved, det er, at sådan en som Barack Obama, han har jo også de her, vi kalder teleprompter, hvor han i princippet kan læse teksten op. Og det gør han jo også, at han har jo teleprompter rundt omkring, og han er bare god til at bruge dem. Han er bare rigtig god til at bruge dem. Altså, Barack Obama er rigtig god til at bruge dem. Der findes andre eksempler i Danmark, hvor folk ikke er så gode til at bruge dem. Kronprinsen kunne være et af dem. Han er ikke altid så dygtig til det, men Barack Obama har virkelig lært det. Og nogle få gange, når Barack Obama kommer foran eller bagud til på mig, så bliver han også nødt til sådan lige at holde pause, så kommer der sådan lidt unaturlige, kunstige pauser. Men det er han meget dygtig til. Ja. Og så er han dygtig til, at det han siger, det får han vist ud med kroppen samtidig. Ja. Vi skal se et sidste hurtigt klip af en mand, som havde kropssproget imod sig i en periode af sin karriere. Vi skal se det, fordi at han tit ikke er så god til at understrege sit eget budskab, og det er Bjarne Riis. Lad os se det. Det spørgsmål om du er dopet, hvad svarer du så på det? Selvfølgelig er jeg ikke det. Du har aldrig brugt EPO på Gevisbanan. Nej, jeg har aldrig brugt EPO, så hold nu op for pokker da. Jeg har aldrig været dopet. Og det man kan se, det er her, en af de ting, som jeg virkelig skaber troværdighed, det er, hvis man kan stå inden for det, man siger, og hvis ens øjenkontakt begynder at vige, som det gjorde på det andet klip her, så tænker man, hvad sker der noget? Nu gør Bjarne Riis. Ja, der er et eller andet, ligesom med Helle Thorning-Schmidt, hvor det ikke rigtig passer sammen. Er det oprigtigt så? Mener du virkelig det, du siger? Man kan sige, at han svarer også meget hurtigt, som kan være sådan et tegn på løgn. Hvis man har indlært noget, hvis man har indlært et svar, så kan man svare meget hurtigt. Hvis du først til at overveje det, så svarer du langsommere. Som typisk løgndetekt. Og det er jo så også det, vi så senere. Men generelt er Bjarne Riis ikke så god til at kommunikere konsistent. Meget vigende øjenkontakt, og det hænger ikke så godt sammen. Det er hermed sendt videre. Det er her, vi slutter. Jakob, det er lige godt. Rigtig mange tak for dit besøg.